jeg savner jer, kære seere. Og nu er I der endnu en gang, og I sidder jo godt til rette i sofaen derhjemme i stuerne, kan jeg se. Og det er jo super dejligt. Det her, det er jo Jegens Corner, for jeg trofaste seere. I ved det jo udmærket godt. Det betyder, at jeg har en sanger eller skuespiller eller nogle kendte mennesker her i studiet. Og for jer, der ikke ved det, jamen så er I jo blevet meget klogere nu, for det er nemlig det, at programmet her, det handler om. Så velkommen til. I dag, ja, der har jeg jo en sanger i studiet, som jeg ofte har, og det er jo en sanger, som gør det rigtig godt inden for 60'er musik. Og ja, han, de har faktisk været i Guinness rekordbog i bandet, og det er jo ret stort, må man sige. Faktisk 2 gange, så vidt jeg ved. Og det skal vi jo selvfølgelig også høre noget om i programmet. Så velkommen til dig, Ingvar Chimbo Christensen fra Chimbos Revival. Tusind tak, Jørgen. Du er jo en mand, der har styr på det med 60'er musikken. Jo. Og jeg synes jo faktisk, at vi skal lægge ud med et klip, hvor vi ligesom kan se, hvad det er for noget musik, I ligesom optræder med. Lad os gøre det. Så kære seer, kommer her. Chimbos Revival så vi her, og Ingvar, altså, I giver den noget gas. Det gør vi. Der er gang i den, der er knald på. Ja, det må man sige. Ja, og vi har gjort det mange år efterhånden. Ja, det har jo. Men altså, nu skal vi ligesom lidt ind på noget andet, for vi skal jo helt tilbage til 1976. Ja. Altså, ja, der var jeg faktisk kun 6 år gammel, så det er rigtig, rigtig længe siden. Ja. Og der gik du faktisk ind i den her karriere, og så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad var det, der ligesom trigger dig til at komme i gang med det her musik? Ja, jeg var faktisk også selv kun en dreng dengang, men det var simpelthen kærlighed for gammel rock og beatmusik. Jeg har været inkarneret Beatles-fan siden jeg var 9 år gammel, og jeg ville så gerne spille noget musik, der mindede lidt om det. Det første instrument var så klaver, nu spiller jeg guitar i dag og har også spillet bas. Men jeg begyndte at gå til klaver og spille lidt noget i 71 faktisk. Og så i 76 kom jeg så med i et lille trio, hvor vi bare, der hed The Hot Beatings, hvor vi spillede kopier af The Animals. Og ja. Der spillede jeg all der, og så gik jeg over på klaveret, og så spillede Jerry Lewis nummer for fuld knald. Ja. Med foden op i klaveret og det hele. Og, jamen har du altid følt dig godt tilpas med at, ligesom at skulle optræde for publikum? Ja, jeg er helt vild med det. Og også gerne lave nogle små skægge historier eller parodier og sjove ballade, fordi det der sus, man får dernede fra publikum, det er helt fantastisk. Hvis de griner. Forhåbentlig ikke griner, altså at de gør nar af os, men de synes, det er sjovt, det vi laver. Altså de griner med jer? Med os, ja. Ja. Det, jeg elsker det adrenalinkick der. Det er egentlig sjovt, fordi privat er jeg faktisk en ret generet person.
men jeg kan godt lide at få mange tusind mennesker for den sags skyld og, med mit orkester og give den gas. Så du ligesom delt op i to personligheder, kan man godt sige. To personligheder. Dr. Jekyll og Mr. Hyde. Ja, altså du er helt generet privat. Ja. Men på scenen, der fører du dig nærmest frem, måske. Ja, ja faktisk, ja. Hvor det næsten er som en rolle. Ikke dermed forstået, at det så er falsk, det jeg gør. Det er meget ægte. Men det er sådan en slags figur, man kan sige. Jimbo-figuren, jeg så hopper ind i. En sjov fyr med nogle historier og alle de her gamle sange her. Og så føler jeg mig hjemme i det. Og når det så går jeg af bagefter, så er man så selv igen, kan man sige. Så træder du ligesom ud af den her figur igen? Ja, ja, og jeg vil gerne lige i hvert fald bare 5-10 minutter sidde lidt for mig selv. Så vil jeg gerne snakke med folk bagefter, meget gerne. Altså. Ja. Jamen er det fordi, at du føler dig godt tilpas i den figur, når du er oppe på scenen? Ja. Er det en form for ligesom at gemme sig, nu når du er generet privat? Det tror jeg faktisk, det er, fordi helt oprindeligt ville jeg faktisk allerhelst have været stand-up-komiker. Altså, okay. Jamen, der er du jo også foran publikum. Jo, tak skal du have. Så har jeg så fundet et god mellemvej, og det er sjældent, man kan det i den her branche. Fordi når man fortæller en skæg historie eller laver en parodi, så er der ikke noget bedre, end når de griner. Men hvis de nu ikke griner, det er en frygtelig fornemmelse, og det er derfor, jeg ikke tør gå ind i stand-up i sin tid. Du er simpelthen bange for, at du gør sjov nok. Jeg er simpelthen ikke bange for, at jeg gør sjov, eller at de ikke forstår det, eller måske det er for skævt, det jeg finder på. Eller. Og så kan man jo gemme sig i en sang. Det er jo smart. Ja, det er rigtigt. Lige med det samme er der et nummer i gang, og fire mand højt, der spiller, og så er det næsten glemt, altså, hvis den ikke lander godt, som vi kalder det. Ikke? Ja. Hvis den dør derude, som det hedder i fagsproget. Ja, ja. Så kan man gemme sig bag en altså Johnny B. Goode, eller hvad vi nu spiller, eller Slow Down, vil I høre det her. Altså, så kører toget videre, og så gør det ikke så meget. Det går aldrig hen og bliver pinligt, men hvis en joke ikke lander, så er det som man kan næsten høre en tappenål ramme jorden dernede. Det er jo frygteligt. Det er ikke sjovt, eller? Det er vemmeligt. Har du prøvet det? Ja, et par enkelte gange, ja. Det er meget sjældent, faktisk. Hvad gjorde du så i den her situation? Fyrer du så bare en ny vittighed af den anden, eller hvad? Men så sagde jeg, jeg tror, jeg sagde noget med, at der er en satellitforskydelse for os og ned til publikum. Og så grinede de faktisk. Jamen, det er jo en god måde at redde det på. Andre gange så siger jeg, at jeg har ikke sagt noget om, at det her skulle være sjovt, altså, fordi hvis de nu ikke griner, og så griner de, at jeg siger det. Ikke? Så kan man, så kan man redde den der. Ikke? Ja. Det er ikke altid, det kan reddes. Nej. For det meste kan. Folk er som regel søde og flinke og med på noget sjov. Ja. Og især musikken. Det er musikken, det handler om jo. Mm. Men det gode med mit orkester, Jimbo Survival, det er, at der får man også det med. Noget skæg og ballader. Mm. Og Philip Knudsen, Dr. Phil, som vi kalder ham, der spiller trommer. Mm. Han har nogle sjove figurer, og så har han et par rykker på og laver nogle skægge typer. Altså, vi har meget til grinet også. Og det er også derfor, mange yngre mennesker, selv musikken er jo gammel, mange yngre mennesker godt kan lide os. Ja. Ja. At vi ikke tager os selv så pokker så tidligt. Ja. Men så var det jo noget med, at bagefter så kom du ind i et band, der hed Lunch Breaks. Ja. Og jeg vil jo tro, at det er et problem, fordi altså lunch breaks, altså så tror dem, der skal hyre jer, at I sidder og drikker kaffe hele aftenen lang, fordi I holder pauser hele tiden. Ja, og i bedste fald så spiller frokost, jazz eller sådan noget. Ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Var det ikke et problem, eller hvad? Og det var faktisk et problem. Ja, det var det. Det underlige navn, man synes, da man var 15 år, det var bare så smart, ikke? Det synes jeg ikke mere. Det synes man dengang. vi havde en lille filmklub, der lavede sådan nogle små Monty Python-agtige film til børn, laver tv. Ja. Og det var tilbage i starten af. Slutningen af 70'erne var det faktisk, det er mange år siden det her. Og der lavede vi en film, hvor man kan lov at lave i sin frokostpause på en fabrik af en mand, der havde et meget kedeligt job. Og så skynder han sig ned og finder en hyggelig café med hans kæreste, men når ikke tilbage på jobbet til tiden, og chefen bliver sur. Altså en lille sjov historie, sådan lidt Charlie Chaplin-agtig, om man vil. Ja. Og det kaldte vi så Lunch Break. Og så tænkte vi, hvis vi laver et orkester, skal det hedde Lunch Breaks. Og det var jo smart dengang. Men folk gjorde altid lidt grin med os, og nar af os med navnet. Altså, vi spillede rock'n'roll også, ikke? Som vi gør i Jimbo Survival også, men det blev aldrig rigtig taget seriøst. Vi kom meget godt derud af, men... Ja. Så simpelthen et navn kan faktisk godt gøre, går lidt i stå, og folk gør grin med det? Ja, hvor man faktisk bliver sin egen værste fjende, ikke? Fordi hvis man så havde lagt navnet ned i skuffen og begyndt forfra at kalde det noget andet, så begynder man jo helt forfra igen. Ja. Og det er jo også... Altså, jamen, var det ikke jer, der hed det? Og så, så det tager jo lang tid at genetablere et navn. Ja, det er rigtigt. Det er også derfor, man samtidig ser nogen, der køber et andet navn. Ja, lige præcis. Fordi at der er så mange mennesker, der kender det. Og det er jo svært at få mange mennesker til at kende et navn. Ja, ja, og at de husker det. Det kan tage mange, mange år. Ja, ja, fordi så der har jeg jo rendt ind i en del udskiftninger, både i det orkester, men også i det her, jeg har nu. Mm. Og det har Jimbo Survival har jo et 25-års jubilæum om nu. Ja, tillykke med det. Jo, mange tak, mange tak. og der...
har også været noget gennemtræk, som man siger. Der har været folk ind over, ikke? Men så længe jeg er der som hovedfiguren i midten og synger de sange der, så er det Chimbo Survival. Så kan man med rette kalde det, for jeg har fundet på navnet, ikke? Men der har været mange ind over, og nogle har været fantastisk dygtige, og så har jeg været meget ked af det, når de har ville gå ud. Ja. De har måske flyttet til en anden landsdel, eller til et andet land måske. Eller. Okay, ja. Og da vi var meget yngre, så nogen skulle i militærtjeneste, og så det dammede det så der, ikke? Og så er der så nogle, kan vi kalde dem, mindre heldige medlemmer, der, hvor vi bare ikke rigtig kommer overens. Hvor vi, det er jo klassisk, altså. Yeah. Hvor, der spillede godt, men hvor vi bare ikke rigtig kunne socialt sammen. Ja, for det er jo nemlig vigtigt at kan socialt sammen. Fordi man går så mange timer sammen, når man skal på nogle ture, og der tager mange timer hjem, hvor man skal køre fra det ene sted til det andet. Og så dur det jo ikke, man sidder og sur på hinanden. Nej, og nogle gange så det er næsten som fire mænd, som næsten som om vi var gift med hinanden, eller det er en familie på en eller anden måde. Mm. Fordi når man er noget i vejen, spørger man så stilfærdigt, ikke? Næh, der er ikke noget. Altså, nej, der er ikke. Og så får man en ny en med, der måske spiller guitar eller bas som en drøm. Og så skal vi op til Nordsverige på det første dag, han er med. Mm. Og så, hvor længe er det, du har boet af det ene, Ingeborg? Så skal man til at svare på nogle meget dybe spørgsmål på en 12-timers køretur, ikke? Ja. Hvor man måske burde have lige set dem lidt andet først. For det nogle gange skal, i den her branche, det ved du også, Jan, der skal det gå meget hurtigt. Ja. Jamen, han spiller godt, han passer ind i rollen, ham tager vi med. Mm. Man skal nogle gange, man skal lige tjekke dem lidt bedre ud. Altså, det har jeg så der. Der er det meget godt med at blive lidt ældre, at man bliver bedre. Jamen erfaring, altså, man skal jo have erfaring i løbet af livet, og det får man jo selvfølgelig også. Og man dummer sig nogle gange. Sådan gør alle mennesker. Selvfølgelig. Og du har jo også lært nogle ting, som du ved, det skal du lige gøre anderledes en anden gang. Okay, okay. Og sådan er det med alle bands. Ja, lige præcis. Men du har faktisk også haft dit eget radioprogram engang. Ja. Er det mange år siden, eller hvad? Ja, det var i slutningen af 80'erne. Noget, der hedder Chimbo's Jukebox. Ja. Jeg kommer fra Herlev lige uden for København, lidt vest for København. Ja, og der kom I faktisk, to af jer kommer fra Herlev, og så de andre to kommer fra Frederiksberg og nærområdet. Ja, og Brønshøj, så det er også meget tæt på. Ja. Ja. Man kan cykle rundt til hinanden, uden at blive stakåndet. Okay. Så tæt på hinanden. Det er en fordel. Ja. Så det er gamle Herlev-baseret orkester. Det er helt oprindelige orkester. Den oprindelige besætning kommer fra Herlev. Ikke? Mm. Og der dannede vi det her orkester her i tidens morgen. Og der blev jeg ansat på Herlev Lokalradio som tekniker, og det var alt fra politikere, der var i studiet, og til rockstjerner, nye og gamle. Og så fik jeg også lov at have mit eget program, der hed Chimbo's Jukebox, hvor jeg, ikke særlig overraskende måske, men spillede gammel rockmusik, ikke, fra 50'erne og 60'erne. Ja, det kunne lige ligne det. Ja, lige præcis. Lige præcis. og der var det skægt, for der var der også lytterquizzer nogle gange. Der kunne man det var måske en flaske vin, man kunne vinde. Eller. Så beskedende gaver, men det var skægt at lave lidt gas med lytteren, det kunne jeg godt lide. Så. Ja. Og jeg havde nok været der endnu, hvis ikke den var blevet lukket af kommunen, men det er jo nogle gange nogle af de der government decisions, som vi andre ikke er herre over. Ja, sådan er det jo. Sådan er det jo. Men hvis du ligesom skal beskrive de her fire bandsmedlemmer, du dig selv, så sidder vi jo selvfølgelig og snakker med her nu, men de andre tre, hvad er det for nogle gutter? Ja, hvis vi tager guitaristen først, vi kalder ham Lars Vegas Hansen. Vegas, fordi han har spillet på en spillecasino en gang, hvor det gik mindre godt ved brugerne. Lars Vegas. Okay. Så et kærligt kælenavn, ikke? Ja. Og han spiller fantastisk guitar. Okay. Og han kom med hos mig i 1991, så det er efterhånden nogle år siden. Og han har spillet i et band, der hedder Engines, der mødtes vi først i Baltophallen i Ballerup i starten af 80'erne. Og så et band, også med en sjov titel, Kidnap Your Wife. Kidnap din kone. De var blandt andet på turné i Skotland. Ja. Men han kom med hos mig i 91, så det er jo mange år nu. Og han spiller helt fantastisk. Ja. Og så har jeg som Philip, jeg talte om før, Philip Knudsen, vi kalder herr Dr. Phil, fordi han hedder Philip, herr Dr. Phil, ikke? Han ligner ikke ham for tv-programmet Dr. Phil, men det er også et kælenavn. Ja. Han spiller trommer, og han kom med hos mig i 07, og han erstattede Ricky Stardust Rosenbæk, som var med mig i, jeg tror, var med mig i 13 år. Okay. Så der har været mange stabile folk igennem årene, altså der har været med mange, mange år, som så går andre græsgange, kan man sige, og finder andre orkester. Der er noget helt forbundet, det gjorde Ricky for eksempel. Mm-hmm. Og Philip kom med hos mig i 07. Ikke? Og så på basfronten har vi så i år fået selveste Søren Engel med, som har spillet med Delta Blues Band og Delta Cross Band. Ja, han er også lidt en kendt mand. Jo. En kendt mand, ja. Ikke? C.V. Jørgensen, Tidens Tern, hvor Costa del Sol for eksempel på, der spiller Søren bas på den. Mm. Og så spiller han stadig med James Rasmussen, ham fra Four Jacks, når han ikke er ude med mig. Og Søren erstattede Sten Lindblom, som desværre vi mistede her i marts 2013. Ja, det var lidt tragisk jo. Ja. Hvad var det, der skete med ham? Sten kom med mig hos mig i 06, og vi havde
næsten 7 dejlige år. En dejlig bassist og god showmand og en herlig fyr. Ja. Og jeg tror, han har, og det er også en ting, men du og jeg, vi er jo i underholdningsbranchen, vi skal passe det på os selv. Ja, ikke, vi skal slappe af en gang, men... Ja, ikke at løbe så stærkt, og vi skal nok sgu nok nå det hele, og ellers må vi nå resten i morgen. Selvfølgelig skal man overholde sine aftaler, men hvis man ikke mener, at man kan nå det, så er det bedre at sige pænt nej tak. Mm. Og jeg tror, det var der, den hang med Sten. Han sagde ja til for meget, ja, end også, han kunne rumme. Ja, det gjorde Sten, og han var lige flyttet til Sverige med hans dejlige kæreste Lena, hvor de havde fået et dejligt hus, og så ville de ved siden af, eller han ville ved siden af musikken have åbnet en grill eller en pølsevognsforretning. Ja. Og det er noget, de også har fået lidt ud på at rulle på markedspladserne. Men det er lidt stresset for, han var lige fyldt 56 år, det var lidt stresset med en mand i den alder. Og rester rundt og spiller rock and roll med mig i en bus, ikke? Og så stod 12 timer på en markedsplads, når en lille dreng på 8 år vil have sin hotdog nu. Ikke? Ja, det er klart. Vi savner ham inderligt, og det var forfærdeligt hårdt, og det var tilbage i marts, men vi fortsætter forhåbentlig mange år endnu. Ja. Det er også i Stensson i øvrigt. Og I har gode minder. Det er mange dejlige minder, ja. Det er jo dejligt, det er jo dejligt. Ja. Men I er ude med det her nye album, som er til at stå på bordet her. Ja. Hvad er det for et album, hvis du ligesom skal beskrive det? Det er, vi har kaldt den Cruising Down Memory Lane, fordi det er jo egentlig det, vi gør, at vi i orkestret Chimbo Survival, vi kører ned ad mindernes allé, hver gang vi er ude. Det er ikke fordi, det skal lyde som, man kan sige, at man er på besøg på et plejehjem, for det er der for meget gang i musikken til, men vi kører ned og siger, hilser på gamle rockhelte, som vi har holdt af, siden vi begyndte at spille for mange år siden. Mm. Og det lader til de sange, vi så har valgt, at folk er vilde med dem, når vi er ude, så tænker vi, så må det også fungere godt på en plade. Mm. Og så, det var så det sidste, Sten Lindholm var med på, ikke? Ja. Den plade, der har vi rock'n'roll-klassikere som Blue Suede Shoes og Good Golly Miss Molly. Og, ja, fordi det er jo sådan, at I laver jo nogle numre selv. Ja, men de fleste, det er numre, som I gode gamle 60'er numre, som I spiller. Ja. Klassikere. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jeg vil gerne skrive noget mere selv, for jeg kan godt lide at skrive sangen. Jeg har skrevet et par stykker, og vi har også indspillet et par stykker. Men når folk kommer ud og hører os, så vil de helst blæses tilbage, hvor de var børn, hjemme med rejsegrammofonen, du ved. Jamen, er det lykkedes jer at få nogle hits af dem, du selv har skrevet, altså decideret, man nej, kan mærke, de er gået igennem? Nej, men jeg har haft to hits med to sange, som en ven, Colin Manley fra Swingin' Blue Jeans, har skrevet til mig. Okay. Han er desværre også død. Med en nummer, der hed Stock 64 og Small Beer. Vi lavede i henholdsvis 95 og 2000. Mm. Og så det var skrevet til os, kan man sige. Så dermed er det jo så vores numre, men jeg har ikke skrevet numrene. Nej, okay. Dem jeg har skrevet, har vi svært haft nogle hits med. Nej, og der var det er lidt, svært. Det er svært, fordi, og jeg var, der er lidt, der er faktisk lidt sky der også, fordi de ting, vi så har lavet på, nu skal vi tilbage til vinyldagen, altså det er til de lidt yngre seere, det havde man før CD'erne. Ja, det er jo klart. Ja. Så på A-siden tog vi altid et kendt nummer, et gammelt Bill Haley-nummer, eller hvad det måtte være. Mm. Eller, Beatles-nummer, hvad? Og så bagpå tog jeg en af mine egne. Okay. Så håbede jeg, at radiodiskjockeyerne også spillede min. Og det gjorde de også ret ofte. Men den er da meget god, den der, Ingvar. Hvorfor er det ikke siddet af? Så er jeg bange for, at de ikke ville spille den. Okay. Men det er jo nok også et meget godt trick af det, tror jeg faktisk. Ja. Men Ingvar, jeg får bare lyst til at høre noget af jeres musik igen. Ja. Skal vi ikke lige se noget på skærmen? Jo. Kan jeg se jer? Kommer her til jer. I can't
I Can't Stop Loving You. Og jamen altså, jeg kan jo ikke undgå at elske alle jer dejlige seere ude foran skærmen. Og det er jo godt, I hænger på. Er det ikke rigtigt, Ingvar? Jo, det er godt. Og det gider se sådan to voksne mænd, der sidder og snakker om gammel rockmusik. Det er dejligt. Ja, det er fantastisk. Ja. Det er fantastisk. Ja. Men med det her nye album, der turnerer I rundt. Ja. I er både i Danmark, Sverige, Norge og Tyskland. Ja. Det er de lande, I ligesom har valgt at sige, jamen, der skal vi give den gas. Der skal den have en over nakken. Ja. Og faktisk også i sommer i England også. Men primært nede i Tyskland, der er oldies-musikken, som de kalder det. Det kan godt være, det er negativt lavet. Jeg synes nu ikke, det er, fordi det betyder bare, at det er gammel rockmusik. Ja. Der er de helt vilde med det, og laver mange sådan, pakker med andre bands, hvor man så møder, kan man sige, grupper, der virkelig eksisterede i 60'erne. Det er vi jo ikke gamle nok til, men... Nej. Og så render man ind i dem, og der har man måske et gammelt pladekopper med, man får signeret. Det synes jeg er fantastisk, ikke? Så ja. Det er ligesom legetøjsbilen bliver levende igen, ikke? Ja, ja. Og i Sverige har de også mange af de der, i folkeparkerne har de store 60'er-shows, og vi plejer at åbne. Da vi er mindre kendte end dem, der er der som regel, så også der åbner. Men det er fint, der er flere tusind mennesker, ikke? Og så spiller vi først, og så kommer der nogle andre bagefter. Ikke? Men helt ukendt er I altså heller, ikke? Fordi I har haft 4 hits i hele Europa. Ja. Ja. Og det synes jeg, det er ret sejt. Jo, tak skal du have. Ja. Ja, det er, ja. Hvordan er det her som titel? Det er helt fantastisk. Og så ovenikøbet med sangen, jeg ikke selv har skrevet, eller vi ikke selv har skrevet. Mm. Og at folk kommer ud og hører vores versioner af dem, og de bliver spillet i radioen og i tv dengang, de kom frem. Ja. Hvor man kan sige, det er jo gammel vin på nye flasker på en eller anden måde, men hvor vi har lavet værdige versioner, det kan man godt tillade sig at sige, af nogle gamle kendte sange. Nogle sange, der var ved at blive glemt, og det er jo synd. Ja. Så derfor har vi... Vi kan det pumpe liv i dem igen, ikke? Ja, ja. Og så blev så spillet så meget, og ligefrem blev hits. Det er jo fantastisk. Jo. Det må man sige. Der er ikke mange, der kan gøre den kunst. Nej, det tror jeg ikke. Altså ikke. Nej, det er det ikke. Men Ingvar, ved du hvad, jeg har faktisk gjort noget helt nyt her i mit program i Jørgens Corner den her gang. Ja. Det er faktisk lidt nyt, fordi jeg har taget sådan en glaskrukke med her. Ja. Den er egentlig til blomster, men jeg har valgt at bruge den til nogle spørgsmål fra seerne. Ja. Så jeg trækker lige et spørgsmål her, og det kan jo være alt muligt mærkeligt. Der står for eksempel her, hvad er dit yndlingsdyr? der var lige den forbindelse, at jeg at Clausen sagde, at alle mennesker har et husdyr, ja. Nemlig hudormen. Ja, det er måske ikke så hyggeligt. Så det var ikke sådan, jeg tænkte på. ja, det er vel egentlig, jeg kan både lide hunde og katte, og som Dirk Passer sagde, han kunne ikke beslutte sig, en hundkat. En hundkat? Ja. Jamen altså. Jamen, ja, det kunne også være en hund eller en kat. Jamen, det er også det mest populære i Danmark, det er det der med hunde, ikke? Og også katte, ikke? Så jeg har ikke noget med pythonslanger og sådan noget, det er ikke rigtig mig. Nej, det er det. Ved du hvad, jeg trækker lige et spørgsmål mere, for jeg synes næsten lige, vi skal have et spørgsmål mere fra seerne. Fordi de kan jo godt stille nogle lidt sjove spørgsmål, ikke? Ja. Det mest pinlige, du har gjort i dit liv, hvad er det? Ja, der er nogle stykker. den første, der sådan lige springer ind på tavlen, det er en gang, vi spillede på ude ved Peblingsøen i København, Sankt Hans aften. Foran ca. 1.500 mennesker, der havde jeg fået et, synes jeg selv, et ret fint, smart, nyt jakkesæt. Men den bukseknap, den sad ikke så godt fast. Så foran 1.500 mennesker, der forsvandt bukserne bare ned mod jorden. Ej, er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Ej. Og så kunne de se de her ikke så brune ben, den her sanger havde. Så det husker folk, der var der den aften. Var det sådan, de grinede højligt alle sammen? Ja, det var nemlig, og så var jeg nødt til at lave noget joke ud af det. Ikke? Og så hævde bukserne op så godt jeg kunne, og løb ud i sådan et lille skur, der var til den der bådelejning der, og skiftede til et par mænd i korperbukser, og så tog jeg så jakken af, så havde jeg bare skjort og slips. Ikke? Ja. Og så måtte jeg lavede et eller andet gas med det, for man kan ikke gøre andet. Nej, men er det ikke svært alligevel at blive lidt rød i hovedet alligevel, fordi det er jo en situation, som er ikke så sjov. Først tænker jeg, fordi man er jo også lidt gambler i den her branche. Jeg prøver at holde bukserne fast med gitaren, så stod jeg på sådan en mærkelig kramagtig måde. Og nogle gange så plejer jeg sådan at slå armene ud, når noget måde er slut. Ikke? Og det kunne jeg ikke, hvis jeg gør det, så røg bukserne ned, det gjorde det så også. Ikke? Så. Det er egentlig mest pinlige. Ja, det var nok også lidt pinligt, ja. Men du er god til at redde den. Og det er du jo, fordi du har du fortæller de der parodier og jokes. Ja. Det gør du rigtig meget ud af imellem dine numre og sådan noget, ikke? Jo, tak skal du have. Det er jo meget. Men hvorfor har du fundet på det? Er det fordi du gerne ville have været lidt stand-up komiker, ja, som du var inde på lidt før? Det er en så kan man sige den kærlighed, så det bliver også den lyst bliver også styret, hvis man kan sige det sådan. For jeg elsker, når folk griner. Det kan også være sangparodier, Joe Cocker for eksempel. Mm. Det er aldrig ondskabsfuldt. Det er kærlige ting. Ja. Og så sidder folk, der måske har set ham live eller på tv. Ja, det er sådan, han gør. Det er jo kun enkelte linjer, jeg kan gøre som ham. Ja, ja. Men det er lige tilpas til de stadfester. Ja, sådan, det er sådan, han gør med de der armebevægelser. Ja. Han er jo et let offer, kan man sige. Han synger jo fantastisk, prøv at se på det. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Og der er Elvis Presley også, ikke? Og der er Ray Charles og taleparodier også. Der er Victor Borg for eksempel, der er en pære godt lige at få det.
for et rock and roll show, og så kommer den der helt stilfærdige stemme der. Ja. Mozart, han har ikke skrevet nogen rock and roll sang, det har han ikke. Det er larmer af helvede til. For kan eksempel. Du, kan du komme med en mere? Til seerne. Ja, så har jeg jo... Din yndlings måske? Ja, min yndlings, det er for, også for, da du var dreng. Det var Columbo, for du kunne sikkert lige se Columbo, ikke? Ja, ja. We just wanna get the facts, man. My wife's a big fan of yours, man. I've seen all your TV shows, Jørgen. One final question. Is this New York? Yeah, it's New York. Ja. Og så har vi også, selvfølgelig også Roger Moore, ikke? Ja, ja. Well, I'm glad I met you in your declining years. Ah. Og så var han laver det velkendte knæk med øjenbrynet. Ja, ja, ja. Så det vil sige, at du sidder faktisk tit og studerer de her, og efterligner dem. Ja. Men tager det ikke lang tid? Ligesom, jo, også lidt trist egentlig, at mand går rundt i sin lejlighed og gør sådan, ikke? Nå, men du kan bruge det ja, til underholdet. Ja, og så må jeg aldrig alene, vel? Der er sådan 78 skuespillere til stede i lejligheden samtidig, ikke? Altså, ja, som også er inde i mig, ikke? Ja, ja, ja. Men jo, jeg kan bruge det jo, og det, jeg synes, det er sjovt at lave. Fordi dybest set er det, fordi jeg godt kan lide de skuespillere, eller sang, eller artister, hvad det nu måtte være. Ja. Og så er det jo faktisk en stor kompliment, at man går ind i så meget i figuren, ikke? Ja, det er rigtigt. Så. Altså, det er jo ikke hvilken som helst, der bare lige bliver lavet det med, jo. Altså, det er jo som regel ofte meget kendte mennesker. Ja, der er også, mange mennesker, der kender dem, ikke også? Det er nemlig rigtigt, ja. Og der er også nogen, jeg ikke kan navle, så at sige, hvor jeg ikke kan komme ind til dem, altså hvor jeg ikke kan ramme stemmen. Det er også noget, for alle stemmer ligger i forskellige tonelejer. Mm. Men så ligger min så det, der hedder i sangsproget, som, det er en tenor, så den kan bruges ret mange steder. Ja. For når jeg synger, er det ret lyst, men i talestemmer kan jeg komme ret langt omkring. Ja. Så, men ved du hvad, I vandt jo også DM i 60'er rock. Ja. Det skal jeg lige høre lidt om. Ja, det var i den nu desværre nedbrændte KB-hal, det er desværre nye restaureret den i øvrigt, men det var i 95, hvor vi vandt over fire andre bands, som Danmarks bedste 60'er band. Ja. Og det var jo en fantastisk cadeau, altså. Det er jo fantastisk. Ja. Det beviser I kaos kram. Jo, mange tak. Ja. Men Ingvar, ved du hvad? Udsendelsen er faktisk ved at være færdig. Ja. Men ved du hvad? Jeg er næsten sikker på, at jeg kan lave en aftale med dig om, at du kommer i næste uge samme tid, samme sted. For så laver vi et program mere med dig, fordi jeg har jo ikke noget af alle de her spørgsmål. Du. Det vil jeg meget gerne, jeg. Det lyder super godt, men tak for det i hvert fald. Og til alle jer super dejlige, fantastiske, mega seere, som I nu er derude foran skærmen. Ved I hvad? Ingvar og jeg selv er tilbage her på skærmen i næste uge, samme tid, samme sted. Specielt til alle jer super dejlige mennesker. Så vi ses jo. Kan I have det godt? Hej så længe.